Goddag, mit navn er William Slapnar. Velkommen til Historiens Misforståelser. Hver dag på vores lille jord sker der en hel masse misforståelser. Nogle små, nogle store, nogle faktisk så store, at de kan ændre historiens gang. Vi ser i dag nærmere på et bestemt tilfælde. En lille østriger, som ikke ville nogen ondt, men alligevel blev misforstået, ignoreret. En mand, hvis liv fra fødsel til død var påvirket ved det. Adolf Hitlers Lieblingsblume ist das schlichte Edelweiß. Adolf Hitlers Lieblingsblume ist das schlichte Edelweiß. Hitlers barndom var præget af uro. Allerede som ganske ung blev han misforstået af kvarterets ældre børn. Han havde svært ved at få venner, og han klarede sig dårligt i skolen. Han prøvede på at være klassens leder, men blev misforstået. Hitler var stemplet. Efter Hitlers mor døde, rejste han rundt og overlevede ved at sælge malerier, han selv havde lavet. Det var først, da han kom ind i det tyske militær, at han fandt sin rette hylde. Her skulle han ikke sige så meget, og han befandt sig godt. Desværre blev han forfremmet til løjtnant. Ved en misforståelse. Herein! Guten Tag, Oberst. Hitler meldet klar. Haben Sie einen Fuchs in den Schwestern? Ja, Herr Oberst. Ich habe sehr viele Vitrine für die Haare. Ja, Karte mit Mutten. Schon? Klar! Nein, aber meine Blume, Herr Oberst. Ja, alles. Heraus! Hitler klarede sig fint igennem 1. verdenskrig. Men for at undgå flere misforståelser, skiftede han ved sin hjemkomst militærkarrieren ud med malerfaget. Desværre fik han en dag besøg af Nationalsocialistiske Parti. Guten Tag, ich bin Goebbels, ein Feinschmecker aus dem lokalen Supermarkt. Kann ich hier reinkommen? Dankeschön. Nur sollen Sie sehen. Dies ist ein Appetit-Programm mit Gemüse und ein bisschen Brot. Brot? Ich möchte nicht Brot haben, ich will ein Moped haben aus Düsseldorf. München? München sind ein Scheiße City. Die haben kein Moped, ist es nicht ein Moped? Ja, das sollen die sehen dann, ha? Ja. Das ist gut, ha? Gut gemacht. Ja. Nyheden om den nye tyske statsleder blev hurtigt et varmt emne. Desværre fandtes der ikke mange billeder af den lille østriger. Og her på Danmarks Radio var man i vildrede, da man skulle sende historien. Men en snarrådig medarbejder fandt dog denne løsning på problemet.
Ude omkring i verden blev man nu opmærksom på den lille østriger. Statslederne vidste ikke, hvad de skulle stille op, da alle forsøg på kommunikation var brudt ned på grund af misforståelser. Den største var, da Tyskland invaderede Polen. Der kostbarste Besitz auf dieser Welt aber ist das eigene Volk. Und für dieses Volk und um dieses Volk wollen wir ringen und wollen wir kämpfen und niemals erlahmen und niemals ermüden und niemals verzagen und niemals verzweifeln. I mellemtiden raser krigen dog videre. Goebbels og Hitlers andre venner fra partiet styrer hæren med hård hånd. I ny og næ spørger de dog Hitler til råds, hvad han nu vil med krigen. Men Hitler er mere interesseret i at få folket til at lytte. Euch in der Jugend dafür stehlen, wie ein, zwei Langemark jeweils. Beskeden gik ikke igennem. Alle misforstod Hitler, og det sidste blev lidt for meget for ham. Han besluttede sig derfor at rejse langt væk. I 1945 samlede Hitler derfor sin generalstab og prøvede på at forklare dem, at nu ville han drage bort. Det vakte megen furore. Hitler troede derfor, at han nu havde fået sit budskab igennem til sin stab. Med lette hjerte og god samvittighed besluttede han sig derfor for at rejse væk og leve lykkeligt i sin dages ende.